Her er nogle af de spørgsmål, der ikke kom med i fjernsynet. Hej og velkommen tilbage her til Daniels Pengetips, hvor vi har rykket over i sofaen fra den traditionelle plads ved spisebordet eller ved bogreolen bag ved kameraet. I dag der skal vi se lidt nærmere på det indslag, der var i TV2-nyhederne omkring aktier og investeringer og den øgede interesse, der er for det blandt især unge her i Danmark. TV2 de var forbi her hjemme med mig for 2 dage siden nu og filme en lille times tid. Der var kun cirka 40 sekunder af det, de filmede, der made the cut og kom on air på TV2-nyhederne 21.30 for 2 dage siden. Så derfor tænkte jeg at snakke lidt mere omkring, hvad der egentlig skete og hvad vi talte om, som ikke kom med i tv. Der er selvfølgelig rigtig mange, der så det, der blev sagt i tv, men i og med det er så kort, så er der også rigtig mange af de ting bagved og de grundlæggende forudsætninger og antagelser osv., som ikke er kommet med. Der er også rigtig mange, der er kommet med her og ser med på kanalen efter indslaget, så rigtig hjertelig velkommen til. I dag der vil jeg snakke lidt mere omkring indslaget, give nogle reaktioner og fortælle alt det, som du ikke så i tv, kort sagt. Og så vil jeg prøve at koge det så meget ned som muligt og give de mest konkrete tips, jeg overhovedet kan, til at komme i gang med aktier og investeringer, som jeg har snakket meget mere om omkring i alle mulige videoer her på kanalen. Men hvis du først lige er i gang, så håber jeg, at du kan få en masse viden og en masse introduktion til aktier og investeringer ved at se dagens video. Men lad os bare starte med at prøve at se indslaget fra TV2. At handle aktier er måske ikke lige noget, man forbinder med at være ung, men en ny tendens er ved at vise sig, lyder det fra foreningen Unge Aktionærer, der det seneste halve år har oplevet markant flere henvendelser fra unge, der gerne vil i gang med at investere. En af forklaringerne er, at det er blevet nemmere, og at der er hjælp at hente på internettet, f.eks. YouTube. For det første synes jeg, det er mega fedt at se, at TV2-nyhederne nu snakker omkring den her øgede interesse for aktieinvesteringer blandt unge. Da jeg startede den her YouTube-kanal, og du ser et af de allerførste klip, jeg overhovedet optog lidt senere her i videoen, der var det jo netop fordi, at jeg gerne ville udbrede det her kendskab til aktieinvesteringer. Der er så mange i min omgangskreds, som der ikke engang ved, hvad aktier er, eller på grund af frygt, eller rygter, eller historier, de har hørt, holder sig for aktier, fordi de er bange for enten at miste deres penge, eller fordi de ikke ved nok om det, eller fordi de tror, at aktier kun er noget for dem, der har mange penge. Jeg er selvfølgelig super glad for, at jeg kunne være en del af den her historie til TV2-nyhederne, men mest af alt er jeg glad for, at der bliver fokus på aktieinvesteringer, og vi ser, der flere unge, der investerer. 22-årige Cecilia Hårgaard har netop købt sine første aktier. Lige nu er det stedet 2,13%, hvilket svarer til 106 kroner. Efter kun 3 uger er værdistigningen allerede til at se. Og jeg har sådan 3 forskellige indeksfonde. På YouTube tror jeg egentlig, at jeg ligesom faldt over, at nogen taler om det. Og netop det, YouTube. Jeg er virkelig glad for, at vi har et medie ligesom YouTube, fordi privatøkonomi, aktieinvesteringer, det er ikke noget, man lærer omkring i folkeskolerne. Det er heller ikke noget, man lærer omkring på gymnasiet. Og du hører måske kun om det fra dine forældre eller fra banken, eller hvis du har en uddannelse, der specifikt retter sig mod økonomi. Jeg er virkelig glad for, at medier som YouTube og en kanal som min kan være med til at inspirere andre til at investere i aktier. Og det er faktisk det er virkelig sjovt at se Cecilie her i klippet, som formentlig har startet sin investeringsrejse, måske efter at se min video her på YouTube. Det er lidt svært at forstå, at der faktisk er 10.000 mennesker, der følger med og ser ens videoer, fordi jeg har kun mødt én i virkeligheden af dem, som er mit reklamebud herude på vejen. Jakob, jeg håber, du ser med. Det er lidt sjovt at faktisk se andre mennesker, som man har haft en effekt på, og som er begyndt at investere på grund af ens videoer. Så tusind tak, fordi du så med. Og netop de YouTube-videoer fik for 3 uger siden Cecilie Hårgaard på 22 år til at investere 5.000 kroner i sine første aktier. Det gik op for mig, jo tidligere jeg startede, jo bedre. Og bemærkede, at der var mange, der startede meget før mig, så man ligesom følte sig næsten som den gamle i gruppen. Cecilie er helt ret i, jo før man starter, jo bedre. Når man investerer i aktier, så har man historisk set, hvis du investerer bredt, f.eks. i verdensindekset eller i USA's S&P 500-indeks, der følger de 500 største virksomheder i USA, så er aktiemarkedet steget de her mellem 7-9% gennemsnitligt hvert år, justeret for inflation. Så jo tidligere du starter, jo bedre, fordi du vil se en eksponentiel effekt i form af dit afkast, jo længere tid du har at investere i. Hvis vi tager 2 eksempler, lad os sige, at du starter med at investere, når du er 30 år, i stedet for når du er 20 år. Hvis du investerer et eller andet beløb hver eneste måned fra 30 til 65 år, eller i stedet for at gøre det fra 20 til 65, så vil du ved at starte 10 år før, og dermed investere 10 år længere, altså henholdsvis investere i 35 år eller 45 år, så vil du have over dobbelt så mange penge, når du når 65 år, eller det man typisk ser som pensionsalderen, afhængig af hvor gammel og hvornår man nu er født. Det har altså en enorm effekt for hver eneste
år, hver eneste måned, du begynder at investere, så jo tidligere, jo bedre. Og du kan sagtens investere, hvis du er under 18 år, det er der også mange, der spørger mig omkring. Så skal du bare gå ind og oprette et depot som mindreårig, hvor du har dine forældres samtykke, og de kan godkende de handler, du måtte lave. Et af de spørgsmål, som TV2 lige stillede mig, da de var herude, det var også, hvad mit bedste råd var til nogen, der gerne ville i gang med at investere. Og mit bedste råd, det er egentlig at sætte sig ind i investering. Lær omkring investering. Hvad betyder aktier? Hvad betyder det at investere? Hvad er min investeringsstrategi? Hvad er min risiko? Hvad er min tidshorisont? Fordi hvis du ikke har styr på de grundlæggende ting og ved, hvad det vil sige at investere, så kan du hurtigt komme til at lave nogle fejl eller noget, du fortryder. Og det er altså bedre at bruge 1 eller 2 eller 3 måneder på at sætte dig ind i aktier og finde ud af, hvad du skal investere i, hvordan og hvorfor og hvor lang tid, frem for at investere i noget, du så er nødsaget til at sælge inden for kort tid og muligvis med et tab. Lad os se lidt videre og se den første video, jeg lavede her på YouTube. Hej og velkommen til den her video. Og lige en anden ting, jeg vil sige også. Cecilia er 22. Jeg startede selv med at investere, da jeg var 20 år. Nogle starter, når de er 30, nogle starter, når de er 15. Lad være med at sammenligne dig med nogen andre end dig selv. Velkommen til den her video, hvor vi i dag skal tale om penge, personlig økonomi og investeringer. Daniel Hansen Pedersen lægger hver uge 3 videoer op på YouTube. Så min YouTube-kanal den hedder Daniels Pengetips. Det klip, du lige så før, det er fra min allerførste YouTube-video. Jeg kan tydeligt huske, at jeg optog den i december måned. Det er mørkt udenfor. Jeg var kommet hjem fra mit fuldtidsarbejde, og jeg havde set en hel masse af Graham Stephens videoer på YouTube, som jeg har fulgt i hvert fald et godt års tid. Jeg har virkelig længe drømt om, at jeg gerne ville lave endnu flere videoer og på sigt kunne leve af at lave videoer. Efter jeg begyndte at se Graham Stephens videoer og begyndte at investere i hus, og jeg begyndte at købe flere aktier og lægge til side til investering hver måned, så tænkte jeg, hvorfor kan jeg ikke lave videoer omkring det her? Graham har virkelig stor succes med det. Så derfor lavede jeg den første investeringsvideo, hvor jeg gennemgik mine 3 bedste råd til dig, der gerne vil i gang med at investere. Og helt kort, så er de her råd. Tip nummer 1. Aldrig investere mere, end du kan tåle at miste. Det her råd, det er vigtigt. Ikke fordi, at du skal være bange og tænke, at du skal miste dine penge, men aktierne, de går op og ned. Det, der kan ske, hvis du investerer mere, end du kan tåle at miste, så kan du være nødsaget til at skulle sælge dine aktier med et tab. Fordi du taber først penge på dine aktier, når du vælger at sælge med et tab. Uanset hvilken værdi din aktie måtte have på markedet, så har du aldrig tjent eller tabt penge, før du har valgt at sælge dine aktier. Derfor vil ikke at investere flere penge, du kan tåle at miste, så du aldrig nødsaget til at skulle tælle med tab. Og i og med aktiemarkedet stiger de her gennemsnitligt 7-9% om året, så er det egentlig bare at vente, hvis der har været dårlige tider, og så skal det nok gå godt igen, hvis du selvfølgelig sørger for at bruge mine andre tips. Og tip nummer 2, det er nemlig... Spred dine investeringer. Spred din risiko. Lad være med at sætte alle dine penge på én aktie, på ét selskab. Du kan sagtens investere i en fond, f.eks. et globalt verdensindeks, der investerer i aktier fra hele verden. Det kan f.eks. være Danske Invest Globale Index eller Spar Index Index Globale Aktier. Der findes flere forskellige verdensindeks, men ved at købe sådan et indeks her, der kan du få aktier fra hele verden. Og så kan du faktisk nøjes med at investere bare i én enkelt aktie, og dermed få aktier fra virksomheder fra hele verden ved blot at investere i sådan én fond. Men det er altså super vigtigt, at du spreder din risiko. Fordi hvis du satser det hele på én hest, så kan det gå rigtig godt, eller rigtig skidt, eller ikke rigtig gå noget. Men hvis du sørger for at få aktier fra hele verden, så er det altså, man ser, at man kan regne med det her gennemsnitlige afkast på ca. 7-9%. Det er i hvert fald, hvad vi har set indtil videre. Og tip nummer 3, det er, vær langsigtet. Hvis du spreder din risiko, ikke investerer mere, end du kan tåle at miste, og tænker langsigtet, så reducerer du hver eneste år sandsynligheden for, at du mister penge på dine aktier. Og hvis du investerer bare 4-5 år, så er du allerede nede på en sandsynlighed på under 1%, for at du måtte tabe dine penge på at investere i aktier. Især hvis du investerer løbende hver eneste måned og får en gennemsnitlig købskurs, så vil du også yderligere reducere sandsynligheden for, at du mister dine penge, fordi du hele tiden køber ind, og dermed følger markedet og ikke prøver at slå det. Det er min første video helt kort fortalt i nødskal. Jeg vil helt sikkert anbefale alle, der overvejer at investere i aktier, at gå ind og se den fulde video, hvor jeg giver lidt flere eksempler og kommer lidt mere omkring det hele. Her hjælper han andre unge med at investere. Det er et fuldtidsarbejde for mig at lave YouTube-videoer. Og interessen har været stor, siden han startede med videoerne i marts. I dag har han 10.000 følgere. Der bliver mere og mere opmærksomhed på det, men jeg tror også, at der er mange, der er blevet mere opmærksomme på deres økonomi generelt i forbindelse med corona, hvor man ser, at folk de mister deres job eller virksomheder går ned eller sådan noget. Der vil man gerne, sådan, man vil gerne have en reserve, man vil gerne være økonomisk afhængig. I det her klip, der stiller journalisten mig et spørgsmål, inden jeg svarer på, hvorfor jeg tror, at min kanal har haft sådan en stor succes, som den har været, hvorfor der har været sådan en så stor interesse i at investere i aktier og i forbindelse med corona. Jeg
fortæller nogle af de for mig plausible parametre, der måske er skyld i det, men i virkeligheden, der ved jeg det jo ikke, fordi jeg har investeret i aktier siden 2015, så det har jeg gjort det de sidste 5 år. Og det, der fik mig til at investere i aktier i sin tid, der var ingen i min familie, der investerede aktier før mig, som jeg kendte til på det tidspunkt. Efterfølgende har jeg fundet ud af, at der er nogen, der har gjort det. Det, der er enstydende for alle i min familie, der har gjort det, det er kun 2 personer i alt. Det er, at de har investeret, det er gået nedad, og så har de valgt at sælge ud og tabt deres penge, og dermed fået et dårligt indtryk af aktier. Fælles for begge to, det er, at de begyndte at investere i aktier på et tidspunkt, hvor aktiemarkedet var på sit højeste, og dermed begyndte alle medier osv. at tale omkring aktier, og der var mange, der begyndte at investere, fordi der er så mange, der havde tjent så mange penge på aktier, men det man tit ser, det er, når alle begynder at tale om aktier, når det hele går super, super godt, så følger det tit, at der kommer en nedtur på et eller andet tidspunkt. Og jo bedre det går, jo mere markedet er steget, jo større er sandsynligheden for, at der kommer en større eller mindre korrektion i markedet, altså at markedet går lidt tilbage. Men igen, hvis man bare zoomer ud og ser et langt billede, så går markedet altså kun én vej, og det er opad. Derfor er det så vigtigt at følge de 3 råd, jeg sagde før. Men det sagt, det er virkelig, virkelig godt kunne tænke mig at høre fra dig, og som jeg vil virkelig ønske at bede om, at du skriver en kommentar om, det er, hvad har fået dig til at investere? Og hvornår er du begyndt at investere? Er du begyndt at investere i år, og har det haft noget med corona at gøre, eller har det haft noget med din jobsituation, eller hvorfor er du begyndt at investere, og hvordan er du blevet opmærksom på investeringen? Er det noget, du har lært her gennem YouTube, eller er det et Facebook-forum, eller en bog, eller et netværk? Jeg vil sindssygt gerne høre, hvorfor at du har valgt at investere, hvornår du begyndte at investere, og hvordan du blev opmærksom på det. Jeg vil elske at sidde og læse og svare på alle jeres kommentarer omkring netop det. Så det håber jeg, at du vil skrive en kommentar omkring, hvis du følger med. Det vil jeg virkelig, virkelig gerne vide. Det kunne være super spændende. Og så vil jeg også kunne give et forhåbentlig meget bedre svar, hvis jeg skulle blive stillet et spørgsmål i fremtiden igen. At unge er blevet mere interesseret i at investere i aktier, mærker de også hos foreningen Unge Aktionærer. Det seneste halve år har de haft markant flere henvendelser i en periode, hvor flere aktiekurser er faldet på grund af corona. Det her med at føle en form for ejerskab og tage styring i sin egen økonomi betyder rigtig meget for de unge, og nok mere i dag, end det har gjort tidligere. Burde du ikke bare bruge dine penge på at gå i byen og have det sjovt, i stedet for at sidde og investere i aktier? Det synes jeg også, jeg gør. Altså, jeg synes, at man skal finde en middelvej, fordi jeg synes også, det er ærgerligt, hvis man bruger alle sine penge på sjov og ballade, og jeg synes også, det er sjovt, det her. Og jeg kan godt lide at kunne udvikle det på den måde og udvikle mig selv. Jeg er virkelig glad for Cecilies svar her, fordi det behøves på ingen måde at være så sort og hvidt, og journalisten prøver her at gøre det lidt sort og hvidt, altså enten investerer man i aktier, eller bruger man sine penge på at have det sjovt og ballade. Men man kan jo sagtens gøre begge dele. Der er også mange, der har spurgt mig, hvordan kan jeg have en iPhone, og hvordan kan jeg have en MacBook, og hvordan kan jeg rejse rundt i verden, og køre Tesla, og køre Ferrari, og alle de her ting. Og det kan man jo sagtens, og det sjoveste af det hele, det er jo, at aktierne faktisk på sigt kan være netop midlet til at opnå mange af de her ting, fordi man kan få sine penge til at arbejde for sig, og man kan tjene flere penge. Hvis man gerne vil være økonomisk fri og have styr over sin egen økonomi, som Peter også nævner her, så er det et af de bedste tips, jeg kan give, det er at sørge for at investere i aktiver, før du investerer i passiver. Aktiver er helt kort noget, der genererer dig penge, og passiver det er noget, der tager penge fra dig, altså noget, der koster dig penge. Et eksempel på et aktiv, det kan være, at du køber aktier som et eksempel, obligationer, det kan være, at du investerer i et hus, du udlejer, eller på en anden måde laver en investering i noget, som der genererer dig penge. Et passiv, det kan være, at du køber en rigtig dyr lejlighed, du bor til leje i. Det kan være, at du køber en dyr bil, du skal betale lån af på hver måned. Eller noget andet, som bare tager penge fra dig. Hvis du fra starten af vælger fokuseret at investere i aktiver, og derefter bruger de penge, som din aktiv genererer dig, til at købe dine passiver, så løber du aldrig tør for penge, så at sige. Fordi det de fleste de gør, det er, at de får et job, hvor de kræver en timeindsats, de skal lægge noget arbejde, og så bruger de de penge på at betale deres passiver. Men hvis de ikke arbejder, hvis de ikke fortsætter med at få arbejdsmarkedet og lægge en masse timer hver dag, så er de ikke råd til at betale deres passiver. Men hvis du stadig vil bruge dine penge på, hvis der er aktiver, der arbejder for dig, uanset hvad du gør og hvad du bruger din tid på, og du primært bruger de penge til at betale for dine passiver, så er det altså en bæredygtig løsning, der ikke løber ud, medmindre der selvfølgelig sker noget med dine aktiver. Men det er ikke noget, hvor det er nødvendigt af dig, at du fx skal være fanget i et job, du ikke kan lide, eller noget den slags. Og så synes jeg også, det er virkelig vigtigt at finde en middelvej. Der er ikke noget, der er rigtigt og forkert, når det kommer til hverken at leve livet, eller have det sjovt, eller investere i aktier. Der er ikke noget rigtigt og forkert. Det handler om, hvordan du gør det. Og det, jeg prøver meget at gøre på kanalen, og den måde, jeg selv anskuer det på, det er, at jeg ser virkelig det hele meget overordnet og holistisk, og ser på livet som en helhed. Og jeg sørger for hver eneste dag at bruge tiden på det, som jeg godt kan lide. Om det så er at tage på en ferie, eller lave en YouTube-video, eller investere i aktier. Jeg udsætter nogle ting, som f.eks. at købe
nogle passiver, købe en bil, fordi det er ikke noget, jeg har brug for. Det er bare en luksus for mig. Men det er ikke sådan, at jeg udsætter tid at spise, eller udsætter til en rejse, eller gør ting, som jeg synes er sjovt. Man ved ikke, hvor langt livet det er. Så det vigtige for mig, det er, at man ligesom bruger aktierne til at gøre ens liv bedre, og i hvert fald aldrig det modsatte. Man skal ikke bruge aktierne for, at det skal gøre ens liv værre, eller det bare handler om, hvor meget man kan spare, hvor mange penge man kan tjene. Det handler det overhovedet ikke om for mig. For mig handler aktierne og investeringerne og det, livet overhovedet ikke om penge på nogen som helst måde. Pengene er bare et middel til at kunne opnå andre ting, til at kunne opnå frihed, til at kunne få oplevelser, til at kunne bruge tiden på det, man gerne vil, og ikke være fanget her i livet. Det er den måde, jeg anskuer penge på. Det er egentlig bare for at sige, at jeg er virkelig glad for, at Cecilie hun ser det som en, der finder en middelvej, hvor der er plads til begge dele, og hvor aktierne måske kan gøre, at der i hvert fald også især på sigt, kan være endnu mere plads til alt det sjove her i livet. Cecilie Hårgaard siger, at hun allerede nu overvejer, om hun i næste måned skal investere 5.000 eller 10.000 kroner. Ja, skal vi lige prøve at tage et regnestykke her for sjov? Jeg kan også lige starte med at stille et spørgsmål. Hvis du investerer 5.000 kroner hver måned, og lad os sige, at du gør det i 10 år, hvor mange penge tror du så, du har sparet op? Hvis vi tager hurtig hovedregning, så 5.000 kroner om måneden, det er 60.000 kroner om året, og dermed 600.000 kroner, man ville have sparet op, hvis man bare lagde dem under sin hovedpude. Hvis du investerer dem i stedet for, det starter med 0 kroner, investerer 5.000 kroner om året i 10 år, så vil du have næsten 900.000 kroner. Altså du vil have en halv gang så meget, som hvis du bare havde lagt dem til side i banken. Men det vilde det er, når du skruer op for din tidshorisont. Hvis du havde lagt penge til side i banken i en dobbelt antal tid, så ville du have 1,2 millioner kroner i banken. Men nu vil du pludselig have investeringer 2,6 millioner, altså over det dobbelte, altså over 100% mere, end hvad du ville have i banken. 3 år, så bliver det 6-tabellen. 1,8 millioner kroner, du vil have i banken. Men nu har du lige pludselig 6 millioner kroner stående i aktier. Altså 300% mere, end hvis du bare lod dem sætte dem ind i banken. Så det er virkelig den her rente-rente-effekt, der bare bliver helt enormt eksponentiel med tiden, hvis du bare starter tidligt og sætter af til investering hver eneste måned og får dine penge til at arbejde for dig, frem for at du skal arbejde for dine penge. Her er nogle af de spørgsmål, der ikke kom med i fjernsynet. En af de ting, journalisten spurgte mig om, det er, hvad er så sexet omkring aktier og investeringer? Det, som jeg synes er sexet ved aktier og investeringer, det er først og fremmest det her med, at man får sine penge til at arbejde for en. Hvis du kun har prøvet at have et job og ligesom se, at jo mere du har arbejdet, jo flere timer du arbejder, jo mere penge får du. Og når du så prøver at investere i aktier og bare vågne op og se, at du har fået udbytte, eller din aktie er steget værdi, eller du har solgt nogle aktier og tjent penge på dem, uden rigtig at have arbejdet for det, så er det en virkelig fed følelse. Og for mig der er det i hvert fald det her med udbytte, der bare kommer ind på kontoen. Jeg ved godt, at man bliver fattigere, når man får udbytte, og man skal betale skat løbende osv. Men udbytte er noget af det, som jeg faktisk vægter allerhøjst i min aktieportefølje, fordi jeg har ikke nogen planer om at sælge mine aktier. Planen er, at jeg skal kunne leve af udbytte og andre passive indtægtskilder i fremtiden, såsom husleje, indtægt fra YouTube, udbytte og en masse andre indtægtskilder, som jeg stille og roligt er i gang med at bygge op. Afgørende for alle sammen, det er, at det enten tager tid eller penge at sætte sådan en passiv indtægtskilde op. Men det er altså det, jeg synes, der er fedt ved aktieinvesteringer, det her med, at man kan tjene penge på en helt anden måde, og man kan tjene penge, mens man sover. Som Warren Buffett siger, hvis du ikke finder en måde på at tjene penge, mens du sover, så er du nødt til at arbejde hele dit liv. Min plan er at kunne være økonomisk uafhængig som 30-årig, det vil sige, at jeg har penge nok til at betale alle de udgifter, jeg nu har her i livet, fra mine passive indtægtskilder, hvor aktierne vil være en del af dem. Ikke den primære del, men en tilsvarende del, ligesom med lejeindtægter og mine andre passive indtægtskilder. Derudover synes jeg også bare, at det er mega fedt at kunne sige, at man er medejer af f.eks. Tesla eller Apple eller Facebook eller en anden sej virksomhed, og være med til at støtte dem og være med til, at når det går godt for dem, så går det også godt for en selv. Jeg synes bare, det er fedt at investere i aktier. En anden ting, som de spurgte om, det var, gør jeg egentlig bare det her for pengene, eller hvorfor laver jeg de her videoer? Det her det er noget, der er mange, der har stillet spørgsmålstegn omkring, og jeg har også fået en del kritik og had fra folk, der mener, at jeg bare gør det her for pengene, og tror jeg er en aktieekspert, og alle mulige sjove ting, jeg morer mig meget med omkring. Men jeg kan starte med at stille dig et spørgsmål først og fremmest. I mit tidligere arbejde, jeg havde før startet her på YouTube, der fik jeg hver måned en løn på 47.000 kroner. Nu har jeg siden, jeg har lavet min første video i december, men hvis jeg bare springer de første måneder over og siger fra marts måned, hvor jeg begyndte at lave 2 ugentlige videoer, så har jeg lavet videoer nu i marts, april, maj, juni og næsten hele juni, det vil sige 5 måneder. I de her 5 måneder på YouTube, der har jeg indtil videre tjent samlet set 14.000 kroner. Det vil sige, at min månedsløn her på YouTube gennemsnitligt indtil videre, den har været 2.800 kroner om måneden før skat. Det er sådan cirka lidt over 5% af det, jeg tjente før.
Så vi... Tror du... Tror du, at jeg har valgt at gå ned til at tjene 5% af det, jeg tjente før, fordi jeg gør det for pengenes skyld? Jeg tvivler på, at de færreste... Jeg har arbejdet på det her i 5 måneder nu. Jeg har tjent samlet set en tredjedel af, hvad jeg fik hver måned før det. Jeg skal nok arbejde... Lad os bare sige, at jeg arbejder de næste 6 måneder resten af året, og så måske i år tjent, hvad der svarer til 1 månedsløn. Jeg tror ikke, der er særlig mange, der vil kunne holde til at arbejde i flere måneder på noget, hvor de nærmest ikke tjener noget, hvis det ikke er, fordi de virkelig elskede det, de lavede. Jeg vil rigtig gerne tjene penge her for YouTube. Selvfølgelig vil jeg det, fordi hvis jeg tjener penge, så betyder det, at der er mange, der ser med, og der er mange, der får værdi af det. Og jo bedre indhold jeg laver, jo mere værdi jeg skaber, jo flere vil selvfølgelig ser med, og flere penge kan jeg også tjene. Og jo flere penge jeg kan tjene, jo flere penge kan jeg investere i aktier, og jo hurtigere kan jeg blive økonomisk uafhængig og have den her sikkerhed til at bruge livet på det, jeg lige præcis drømmer om. Og lige nu, der drømmer jeg egentlig bare om at lave YouTube. Det er også derfor, jeg gør det. Jeg har oplevet, hvor skrøbeligt livet kan være, og hvor kort det kan være. Og derfor har jeg sagt til mig selv, at jeg gider ikke være fanget i et job, som jeg ikke nødvendigvis elsker. Jeg vil gerne leve livet nu. Jeg vil bruge tiden på det, som jeg godt kan lide. Og det er derfor, jeg har valgt, efter jeg startede min YouTube-kanal for 9 år siden, har jeg valgt nu endelig, efter at have tænkt over det hver eneste år i 9 år, at starte med at prøve at lave YouTube-videoer og se, om det faktisk kan blive til noget. Jeg er super glad for, at jeg bare tjener en lille smule penge. Men at tro, at jeg gør det her for pengene, ja. Jeg synes, det er mega fedt ved YouTube, at man er sin egen chef, og at der ikke er nogen begrænsning på, hvor mange penge man kan tjene. Det synes jeg er super fedt. Men at sige, at jeg gør det her for pengene, jeg tror ikke, der er nogen, der vil kunne holde ud og arbejde måske flere år og lave noget. Altså, det er det stik modsat af, derfor jeg gør det. Jeg gør det netop, fordi jeg elsker at lave det, og ikke fordi jeg gerne vil tjene pengene. Fordi hvis jeg gerne vil tjene penge, så kan jeg bare fortsætte med at arbejde. Ja. Jeg håber, at det giver mening. Det giver ikke særlig meget mening for mig i hvert fald, at jeg skulle gøre det for pengene. Hvor mange penge har jeg investeret? Lige nu har min samlede aktieportefølje en værdi af ca. 420.000 kr. Hvis du gerne vil se præcis, hvad jeg investerer i, så laver jeg hver eneste måned en måneds opdatering, hvor jeg gennemgår alle mine aktier, hvad jeg har købt, hvad jeg har solgt, hvad jeg har fået udbytte osv. Der kan du altså se min samlede portefølje og hvad jeg investerer i. Du kan se hele playlisten ved at klikke på linket her i hjørnet af videoen. Hvor længe har jeg investeret i aktier? Jeg nævnte det kort tidligere, men jeg startede med at investere i aktier i 2015, og her investerede jeg i en række enkeltaktier, egentlig bare baseret på, hvad for nogle virksomheder, som jeg synes var fede. Det er også derfor, at der er nogen, der spurgte, hvorfor jeg investerede i Tesla tilbage i 2016, og det var egentlig bare efter at have set de her fremtidsbiler over i USA, og jeg tænkte, det var et super fedt firma. Jeg begyndte at se nogle enkelte på vejene her hjemme i Danmark, og jeg tænkte som ingeniørstuderende på det tidspunkt, at det her med elbiler, der var nok noget omkring dem, og mon ikke, at elbiler faktisk er fremtiden. Men mest af alt, der synes jeg egentlig bare, at Tesla lavede nogle super fede produkter, og tænkte, det var en virksomhed, jeg så fremtidspotentiale i, og en virksomhed, jeg gerne ville støtte. Så derfor investerede jeg i dem tilbage i sin tid, og det var faktisk de eneste aktier, jeg ikke solgte sidste år, da jeg skulle have til udbetaling på huset. Jeg kan faktisk ikke huske præcis, hvad der gør, jeg ikke solgte Tesla. Jeg tror, muligvis så ærligt talt, at det var fordi, jeg ikke havde haft nærmest noget afkast på dem. Hvorimod at Apple og Novo Nordisk og Top Danmark og andre aktier, jeg havde købt, og Vestas også, dem havde et afkast på mellem 60-100%. Så jeg tænkte, jeg havde et fint afkast, nu skal jeg bruge pengene, så derfor solgte jeg ud af dem. Tesla tilbage dengang havde ikke rigtig givet noget afkast, og jeg tror, hvis de havde givet et godt afkast, så havde jeg formentlig også solgt dem. Fordi på det tidspunkt, der havde jeg faktisk ikke sat mig særlig meget ind i Tesla. Men nu er jeg begyndt at følge rigtig meget med i Tesla, ser blandt andet YouTube-kanalen Solving the Money Problem, og læser om Tesla i nyhederne, og følger bare med, hvad der sker, og der er uanede fremtidspotentialer for, hvad Tesla kan blive, og det er meget mere om biler, vi snakker om. Jeg vil anbefale, at du ser min video med, hvorfor jeg investerer i Tesla, hvor jeg snakker om bare nogle af de ting, der er omkring Tesla, og kommer til at ske omkring Tesla, og hvorfor jeg synes, det er et fedt firma. Som altid, se den ved at klikke på linket her i hjørnet af videoen. Det var lidt behind the scenes og reaktioner her til TV2 nyhedsindslaget omkring unge aktionærer og min YouTube-kanal. Jeg er super taknemmelig for, at TV2 de valgte at kontakte mig og bringe historie om aktier og investeringer, og jeg håber, det kan være med til, at der er endnu flere, der får øjnene op for aktier og investeringer. Husk, tænk langsigtet, invester aldrig mere, end du kan tåle at miste, og spred din risiko. Hvis du gerne vil begynde at investere aktier, er det rigtig vigtigt, at du sørger for at læse op omkring aktier, sætter dig ind i stoffet. Find ud af, hvad din investeringsstrategi er. Jeg har rigtig mange videoer her på kanalen, der kan hjælpe dig. Du kan også vælge at læse forskellige bøger, som The Intelligent Investor, Børshandlens Psykologi, eller har andre investor-influencer, som Ophelia Invest, Finance, Female Invest, Money Penny,
Flere har også skrevet guides til, hvordan man kommer i gang med investering. Jeg er faktisk også selv lidt i gang på sidelinjen med at lave nogle bøger, men det bliver nok ikke muligvis en guide til investering. Det bliver noget lidt andet, der ikke er set endnu på boghylderne. Jeg har selvfølgelig også videoer, der viser, hvordan du køber dine aktier og en masse andre ting. Så børs lidt rundt på kanalen, og så håber jeg bare, at du kan blive inspireret til at komme i gang med at investere penge, eller bare få nogle tips til, hvordan du kan få en bedre økonomi. Og måske du også bliver inspireret til at gå efter et liv med mere frihed, ligesom mig selv. Tusind tak, fordi du har set med, og vi ses her på kanalen til nye videoer 3 gange hver eneste uge.